Nu skal vi se på funktionen dekantering på den nye Rosendal skænkeprop her. Dekantering betyder jo egentlig, at man frasorterer bundfald fra vinen. Det kan man normalt gøre via en karaffel, men nu viser vi, hvordan man kan gøre det med den nye skænkeprop her. Jeg har en vin her, som har været åben. Jeg ved, der er glas tilbage, og der er højst sandsynligt bundfald i, fordi det er en vin fra 2005. Og ved lidt ældre vine, så skal man være påpasselig ved, at der kan være grums og bundfald. Vi starter med at skænke vinen, og vi ved, at vi nærmer os sidste glas. Så holder vi ekstraordinært øje med vinen, og her kan vi holde meget, meget fint øje med, om der skulle komme noget grums med, når vi nu skænker det sidste glas. Alt ser fint ud nu her, og nu har vi sådan set fået det sidste ud. Men den aller sidste par dråber, de ligger tilbage i flasken her. Og her kan vi se, hvor fint det lille bundfald, der faktisk her ville have været kommet mere op i glasset, at det egentlig er fanget af skænkeproppen. For de sidste stykke her tillader ikke det grove bundfald at komme med ud. Så sådan fik vi sorteret bundfaldet, uden at få det i glasset.